Hej og velkommen til vores vlog nummer 14. Der findes et penismuseum på Island, hvor man blandt andet kan se en 4 meter lang blåvalepenis. Borgen i Sønderborg åbner tirsdag den 1. oktober kl. 8, og de efterfølgende dage vil der være guided tours. 10% af den russiske regerings indtægter kommer fra salget af vodka. Vi i KTU Media er taget i digterhaverne, og bag os kan I se åen, som løber igennem en af haverne. Haverne er delt op i 5 dele, og de har alle sammen i det hele vundet en pris, der hedder Vores Omstilling i Sønderjylland. Det var alt for os i den her uge. Vi ses igen i næste uge. Husk at like og subscribe. Vi ses.